Så, det er det farlige rør. Den er rigtig farlig. Jeg ved ikke rigtig, om den spiser ham. Vores meget modige hund. Hvorfor vil den ikke noget? Den er farlig. Hvor er du dygtig. Det er så farligt. Nå, den gør ikke noget, hva'? Nå, den er ikke farlig, siger han. Den er lidt farlig. Ej, hvor er du dum, hund. Så kan man ikke snakke om at have en høj IQ. Hvad siger den farlige hund? Ej, den er farlig. Og jeg tør ikke at tage den, siger han. Den er farlig. Nej, ikke, siger han. Tænd så. Jeg er fuldstændig dum. Tænd så. Tænd så. Tænd så. Shit. Kita. Den er ikke farlig. Tag min sæk, gør. Den skal ikke være tæt på den pind. Hvor er det sød hund. Men jeg ved sgu ikke lige, den er der lige... det tager han godt. Nå, så er det ikke farligt mere, hva'? Ej, hvor er du skør. Jeg brugte den på et tidspunkt til at holde døren oppe. Altså sådan åben. Men også for at de ikke skulle falde ned. Ja. Så det kan være, den er faldet ned i hovedet på ham eller noget. Den har da gjort ham et eller andet, fordi altså, han plejer sgu da ikke at være en bange hund. Men den der, den er altså bare farlig, det er helt sikkert. Skat! Nå, så kan du ikke lege med den mere.